var en af dem, der begyndte at sige som en bil, altså sådan, når den gasser op. Så tegnede jeg nogle biler og nogle flyver og sådan noget. Det ville de så gerne. Jeg skulle tegne det til dem, sådan at de havde den flyvemaskine. Jeg synes, det er meget sjovt. Det er godt nok anderledes. Altså, herinde er det jo sådan helt vildt hyggeligt og sådan normalt, hvad man kender derhjemmefra og sådan noget, men når man så går ud igen, så er det jo noget altså, fuldstændig anderledes. De er super flinke, de børn der, og de smiler hele tiden. Hvis man smiler til dem, man kan sidde i lang tid bare sådan og smile og kigge. Og sådan. Det er meget sjovt at se, at det ikke er det, altså, at man laver samme tegninger, selvom det er et helt andet sted i verden. En gang imellem, så skulle drengene lige vise, hvem det var, der bestemte at spille lidt med musklerne. Hold up, I'm still a tiger.